Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Det er mandag, og du er klar til en helt ny, frisk uge. Du har i weekenden her har du sovet længe. Du har spist sundt, du har drukket masser af vand. Du har motioneret, du har ikke drukket alkohol. Du er helt klar til at servicere kunderne. Du er helt klar til at performe på toppen med det, du kan på arbejdet. Eller hvis du er arbejdsløs, så er du helt klar til en ny uge, hvor du skal sende ansøgninger afsted. Du skal netværke, og du skal være helt klar til at skabe en god fremtid for dig selv. Er det ikke rigtigt? Ja, det tænker jeg nok. Se, det er meget godt at tænke på sig selv nogle gange som sådan en idrætsmand eller en anden, der er professionel sportsmand. Hvis man skal for eksempel spille en kamp i dag, så har man været klar hele weekenden, og man har sovet længe, og man har trænet, og man har gjort det godt for sig selv, spist sundt. Og det er det samme med dig, fordi du skal også ud og performe nu denne uge her. Og rigtig mange mennesker, de skal ud og lave noget, men man kan godt bilde sig selv ind, at skal jeg nu ikke lige vente til næste uge, eller jeg har nogle vigtige opgaver, men den skyder vi lige lidt, fordi tænk, man får et nej, eller jeg gider ikke rigtig nu, jeg vil hellere lave noget andet osv. Eller hvis du gerne vil hoppe ud selvstændig eller starte projekter. Men jeg oplever mange mennesker, der altid går og snakker om, kan du huske den gang i gode gamle dage? Kan du huske den gang i de gode gamle dage? I de gode gamle dage? Ja, jeg prøver at høre her, sødvand. De gode gamle dage, det er jo faktisk i dag og den uge, der kommer nu, hvis du kigger tilbage på det om 5, 10 eller 15 år. Så hvorfor ikke sørge for, at dine gode gamle dage, de bliver de bedste gode gamle dage for dig? Så du går altså ind i en uge nu, hvor det faktisk kan blive de gode gamle dage om 5, 10 eller 15 år. Så sørg nu for, at den her uge bliver fantastisk god. Gør alt, hvad du kan for at performe godt, have det sjovt og være glad og få det bedste ud af det. Så mandag er en dejlig dag. Vi ses!